Dagens webklip her på DR.dk/sommer er simpelthen en lille service til dig. En guide i, hvordan du laver det aller sejeste håndtryk, som vi kalder sommer summarum håndtrykket. Nu gør vi det langsomt, og bagefter gør vi det hurtigt, og så håber vi, at du kan det derude. Ja. Skal vi lige se det hurtigt først? Okay. Sådan ser det altså ud, når man kan det, men hvordan er det lige præcis, vi gør? Først sådan her, high five. Så bagsiden. Så knuckles, så to gange snail, så knuckles igen, så bagsiden, og så forsiden, og så forfra igen. Og så allersidst, så tager man lige fat, og så trykker man lige på tommelfingeren, sådan der. Så nu prøver vi lige hurtigt en gang til, og så er jeg sikker på, at du kan det bagefter. Sådan.